Du Danske Bank, der en stank fra din pengetank. Din fiksfidus, at vaske hvidt, det giver profit. Dit hvidvaskerige gør Putin rig, men du går sikkert fri. En bank i krise, aktiefald, hvem skal dog betale? Der ikke chefens gratiel, men et kundegebyr. 1.500 milliarder er lige til at overse. Det er lovligt at fejle, så bankens top hænges ikke op. Men en hjemløs person, som tigger sig til en kron, får fængsel 14 dage. Men Thomas Bogen, han går fri for bedrageri. Et gyldent håndtryk får han os, fordi at give hånd det.